Det er tidlig morgen i Odense, og Henning Clausen er ved at følge sin søn Simon i skole. I dag går Simon på en skole for højt begavede børn. Den der. Hold op, ja. Men sådan har det ikke altid været. Først da Simon var 9 år gammel, fandt Henning ud af, at hans søn var særligt intelligent. Så kunne du eventuelt lave dem fat i eftermiddag. Tidligere kunne Henning bare se, at Simon var anderledes end andre børn. Kan du fortælle om Simon? Hvad er de oplevet med ham? Jamen, det gør jeg simpelthen så ondt. Jeg skal til at køre det hele igennem en gang til. Der begyndte jo at blive problemer med børnehaven. Han kunne ikke sammen med de andre børn. Og på et tidspunkt, så begyndte han at bide de andre børn. Og det var et kæmpe problem. Så tager jeg fat i Simon, og så siger jeg, Simon, hvorfor bider du de andre børn? Så siger jeg, jeg gider ikke den pjat, som de render og laver. Og så siger jeg, du bliver jo straffet på den måde der, fordi de vil ikke lege med dig, når du er sådan. Og resultatet, det blev jo selvfølgelig, at han blev sat over hjørnet på en stol og sad og kiggede ind i væggen. Det var afstraffelsen lidt i den børnehave. Og så kunne han ikke rigtig forstå det der samspil med de andre børn. Altså, hvordan leger man med andre børn? Fordi han følte, det var fuldstændig vanvittigt. Han skulle sætte og bruge tid på sådan noget der. Der ikke interesseret ham. Ud af det giver jo nogle adgangsmuligheder, som er bedre end at sidde og hoppe rundt i et shiptog eller noget andet. Inden Hennings søn Simon begyndte på Mentica-skolen, havde han store problemer med at omgås andre børn. Problemerne starter i børnehaven og fortsætter, da Simon begynder i skole. Vi har ikke nogen problemer med Simon derhjemme. Simon er jo Simon, og det har vi ventet os til, at sådan er han. Men det er jo lige så snart han er ude af huset, er det, så er det jo et problem, når det ikke går godt. Mens alt det her stod på, der prøvede vi jo masser af ting. Og den ene af pædagogerne, hun sagde til mig en morgen, hvad giver I Simon at spise om morgenen? Jamen, han får cornflakes, han får havregryn, han får guldkorn. Nå. Vi tror altså, han får for meget sukker. Nå, jamen, hvad skal jeg gøre ved det, sagde jeg. Kan du ikke prøve at give ham havregrød? Og så vil man komme sukker i. Jo, hvis du mener, det hjælper på ham, så skal jeg da gerne prøve det. Så den stakkels dreng her fik havregrød i 3 uger uden sukker. Og det er jo selvfølgelig ikke en penge. Hvad fik Simon? 5. Kvadratrådene 5. Nej, 25 minutter. Kvadratrådene 25. Og så har du kommet til at svare, eller hvad? Ja. Det er en fejl. Hvis man tager 100, så skal man sige et tal, der ganger med sig selv. Altså for eksempel, så skal man sige 10 gange 10. Sidste år hører Henning Clausen ved et tilfælde om Mentica-skolen. Og på skolens hjemmeside ser Henning en liste over den adfærd, der kendetegner børn med høj begavelse. Det er ret flot allerede at kunne det. Ja. Jeg følte. Jeg følte virkelig, at her var medicinen. For han fejlede jo ikke noget. Vi får ofte besøg af forældre, der er det, jeg kalder brugt op, som har været igennem en masse ting med deres børn i det sådan etablerede system, og nu er de nået dertil, hvor de ikke kan rumme mere, hvor de ikke kan orke mere, og hvor de er kede af det. Pernille Bug-Rømer er specialpædagogisk konsulent og initiativtager til Mentica-skolen i Odense. Hvis man bliver ved med at øve sig til børnene, jeg siger, så kan man det næsten uden ad, så behøver man ikke engang tænke over det. Det kan være ret smart at kunne. Vi oplever højt begavede børn, der har været misforstået der, hvor de kommer fra, i en grad, som man slet ikke kan forestille sig. Nu siger jeg ikke, at det er nogen skyld, fordi jeg også selv tænker om vores samfund, at vi ikke er vant til at arbejde med det her begreb høj begavelse. Vi ikke, har ikke tradition for, at vi laver særlige foranstaltninger for dem, der er højt begavet, ligesom vi gør for dem, der er dårligt begavet, eller hvad det nu kan være. Det er omkring hver 20. barn, der er højt begavet, og blandt dem mistrives 40%.
De keder sig ofte så meget i skolen, at de ender med at klare sig dårligt. Mange dropper ud af uddannelser og opnår aldrig at få en eksamen, der kan matche deres intelligens. Sådan særlig mange børn eller noget, der kunne lide mig, fordi jeg var anderledes. Man føler, man er langt væk fra alle andre. Det, der nok mest har såret mig, det er, når nogen har sagt, at jeg var dum. For det er jeg ikke. At man bare slet ikke minder om alle andre. Det er irriterende. Det er 4 tabellen. Ja, hvorfor? Det er faktisk mig, der lavede 4, 8, 12, 16, 20, 4 gange 4. Lige præcis. Inden Simon kom ind på Mentica-skolen, er han blevet undersøgt af både en skolepsykolog og af en børnepsykiater, uden at de opdager, hvor højt begavet han er. Det samme sker for mange andre højt begavede børn, der i stedet udstyres med forskellige psykiatriske diagnoser. Så er det 10.000. Jeg ser mange børn, hvor, eller en del børn, hvor de professionelle ikke i samme grad har taget hensyn til barnets gode intelligens, til barnets gode indlæringsmuligheder. Så jeg ser nogle gange, vi laver fejldiagnoser. Og det viser i øvrigt historien, når vi ser barnet 2-3-4 år senere, at så normaliseres adskillige af de børn, som vi var meget bekymrede for, på et tidligt niveau. Også Jytte Ganløse oplever, at der ikke tages tilstrækkeligt højde for, om børn med problemer er højt begavede. Jytte Ganløse er neuropsykolog. Hun har igennem de sidste 20 år undersøgt og behandlet børn med problemer i skolen. Min oplevelse er, at der i skolesystemet i dag ikke er nok ressourcer til, at børnene bliver undersøgt. Og det synes jeg er smadret ærgerligt. Ikke at alle skal undersøges, men man skal undersøge der, hvor man ligesom ikke rigtig føler, man forstår, hvad er det, det her barn har brug for. Hvis et barn er overbegavet, jamen så er det vigtigt, at omgivelserne ved det, og at man stiller forventningerne til barnet ud fra, hvor barnet er. Men man skal ikke bare sådan ud i den blå luft, uden at have undersøgt barnet ordentligt, stille en diagnose. Det er det, jeg er imod. At vi skal ligesom vide, jamen der er altså nogle faggrupper, der kan stille diagnoser og uddannet til det, men det er ikke hver mands værktøj. Altså der var en periode, hvor alle mente, de kunne stille diagnoser på, hvem der havde damp og hvem der ikke havde det. Det synes jeg er en rigtig dårlig idé. Vi føler os anderledes. På Mentica-skolen går der 20 elever. Og fremmedgjort. Derfor er eleverne delt op i kun 2 klassetrin. Nogle børn har, fordi de har den her meget store grad af perfektionisme, meget svært ved ikke at reagere voldsomt følelsesmæssigt, hvis de føler nederlag. Så fra at være midt i en dialog om noget på et meget højt plan, der kan det være, at man pludselig, hvis der er noget, man ikke forstår, eller noget, man ikke kan få den anden til at forstå, bryder sammen og opfører sig i sin adfærd som en, der er langt yngre end det, som de i virkeligheden er. Det at kunne forstå noget svarende til en 13-årig, men kun har en 9-årigs modenhed til at bearbejde alle de oplevelser og følelser i, det er det, der gør deres liv så forfærdeligt svært. Small talk, det er sådan noget, man gør, når man egentlig bare skal have sådan en social kontakt med folk. Sådan en small talk, det er når der kommer en folk hen og siger, hvad så? Og man aner bare ikke, hvad man skal svare. Ja, det prøver jeg også mange gange, når jeg ikke kan finde på noget at snakke om. Og så kommer jeg bare nogle gange, lige midt i den small talken, så kommer jeg bare lige med sådan nogle emner, som andre overhovedet ikke aner noget som helst om. Man kan jo lære dem det, som er rigtig svært, nemlig at udtrykke sig konkret og med få ord, sådan som man lettere bliver forstået af dem, man taler til. Og det er der rigtig mange, der har meget brug for. Hvorfor det? Jamen fordi, at de bliver frustreret, når de ikke bliver forstået. Og det, som vi er nødt til nogle gange, det er at give dem noget af ansvaret selv. Og sige, det er ikke altid bare de andres skyld,
at de ikke kan forstå dig. Hvorfor er det svært at have small talk? Det er virkelig sådan noget, der er svært for næsten alle højt begavede mennesker. De magter det ikke ret godt. Hvorfor magter man ikke det, tror jeg? Frederik? Fordi det er alt for enkelt. Ja. Altså, man bruger slet ikke sproget. Med den fagsammensætning, vi har på skolen, forsøger vi meget ikke at lave det, vi kalder nørder. Nørder ser vi som børn, der er ensporede, som har specialiseret sig i at vide noget om en enkelt ting eller to ting, hvor de så til gengæld ved alt, hvad der er værd at vide. Og så kan der være andre helt basale ting, som de ikke ved noget om. Det betyder, at hvis højt begavede børn for eksempel er super gode til matematik som det primære, så forsøger vi alligevel at sige, jamen så skal du have noget idræt, noget motorik, noget gymnastik, så du kan lære at bruge din krop. Fordi man ved at bidrage med mange forskellige ting, trækker børnene i bredden, altså åbner nogle muligheder for dem. Næste lyd, så skal I nok nødt til at rejse op på jeres krop, for det tror jeg. Ah, stop, frys. Hvad tænker I på? Man kan ikke rigtig tænke på noget. I dag har Simon gået på Mentica-skolen i et år. På den gamle skole oplevede hans far, at der ikke blev taget højde for Simons høje begavelse. Det vil jo nok bare blive værre og værre med ham, fordi han ikke er blevet forstået. Og jeg kan jo se, hvordan det har vendt, efter han er startet heroppe. Så skal jeg lige have en Simon, han er blevet en glad dreng, og han cykler selv i skole om morgenen. Han har kammerater med hjemme, og han virker meget gladere. Og som jeg sagde til Simon, så sagde en dag, Simon, hvis du skal fortælle mig, hvordan det er at gå på den nye skole nu i forhold til den gamle, hvad vil du så svare? Jamen, jeg har fået et meget gladere liv. Det var hans svar. Altså, i andre skoler, så får de mindst ikke så meget at lære, men det gør de her. Til mig, jeg får meget at lære. Så føler man sig faktisk helt normal, egentlig. Og så kan man også mærke, at der er ikke andre, der synes, at man sådan er mærkelig og sådan noget. Og så har jeg også fundet nogle med de samme interesser, som jeg har. Og det er jeg faktisk rigtig, rigtig glad for.